Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV. I dag har jeg fået besøg af dødsmetalbandet Livløs. Og prøv lige at præsentere sig selv. Mit navn er Frans, og jeg spiller guitar i Livløs. Og jeg hedder Thomas, og jeg spiller trommer. Og så har I nogle andre... Der er tre andre med i bandet, som desværre ikke lige kunne komme i dag. De vil ellers gerne. Men hvordan startede alt det her for jer? Det startede sådan lidt i det små, at vi havde alle sammen gået lidt med en metaldrøm i vores små hjerter, som lige skulle udleves, og så fandt vi sådan lidt stille og roligt sammen og begyndte at spille lidt nogle sange fra nogle andre metalbands, og så udviklede det sig til, at vi gerne ville prøve vores eget af, og så måtte vi jo prøve at få indspillet det og se, om det overhovedet var noget, der holdt, og det kunne folk åbenbart godt lide, jamen så må vi jo hellere tage det seriøst, det her, og faktisk gå i gang med det helt store, som så var skulle lave album, og skulle ud og spille, og skulle alt det her, der nu er med i det her eventyr. Og jeg håber altså ikke, efter det her interview, at vi alle tre bliver helt livløse. Det ved man aldrig. Så det kan være, venner, der ser med derude, at det her er det allersidste interview på Smil TV. Det håber jeg ikke, men man ved det ikke. Nå, tilbage til interviewet. Hvor mange koncerter spiller I? Sådan? Jamen sidste år, i 2018, tror jeg, vi var op omkring de 30 koncerter i løbet af hele året. Og det satser vi da selvfølgelig på at sætte endnu flere tal på. Men vi er faktisk lidt stille i den her periode, fordi vi skal prøve at fokusere på at lave album. Så der kommer vi ikke så meget ud. Vi har også lige været på en tur på 11 datoer. Så vi kan godt tillade os lige at slappe en lille smule af, men så skal vi også lige nå at komme ud og spille lidt mere resten af det her 2019. Og når kommer der så et album? Det gør der forhåbentlig en gang i 2020 til foråret. Det er i hvert fald vores mål. Men har I et eller andet, der skal være backstage, når I er ude at spille? Altså, vi har haft lidt svært ved at prissætte os selv, som man kan sige. Vi har bare slået til tåls med, hvad der nu var deromme, men fandt vores manager, som vi sådan for nylig har fået. Hun fandt ud af, at vi kan altså godt bede om nogle ting her, og så har vi lige prøvet at snige den ind sådan, hvad med en whisky? Nå, okay, det var der ikke nogen, der protesterede imod. Jamen, så skal den i hvert fald være på. Jamen, hvad så med snoller? Jamen, det okay, godt nok. Så snoller og whisky. Snoller. Det er vist det kan gå ned til nu. hvad er jeres sådan råb lige før I går på scenen? Hvad siger I så til hinanden? Åh, tre. Røvhug! Og det, jeg ved ikke, hvorfor det er røvhug. Jeg tror, det var en eller anden, der kom til at... Var det en fejl? Der var en, der kom til at sige det. Det var forkert i tråden. Ja, vi havde en chat kørende, hvor en skrev røvhug i stedet for røvhul. I må lige bippe det ud, hvis det er, det ikke må være med. Men det må røvhug jo faktisk godt, fordi det... Ja, røv, det er måske også lidt. Nå. Men i hvert fald... Det blev til røvhug, og nu er det det, vi siger, inden vi går på scenen. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Det er også meget kortere. Det er også meget kortere end vores gamle Slås og Bolle. Ja. Det var det, vi nåede. Men røvhug, så er det sådan 1, 2, 3, så er vi klar. Ja. Så hvis vi har 5 sekunder til at gå på scenen, så kan vi stadig nå det. Ja. Og på pænere måde sagt, så er det numsehug. Ja. Ja. Så, men hvis der sidder nogen derude og vil gerne... Hvor finder man jer så? Man finder os på Facebook,
og Instagram først og fremmest, hvis man vil have nogle rigtig flotte billeder og videoer af os. Det bliver så også YouTube. Og så på Spotify, hvis man ikke lige har været ude at købe en CD eller en plade endnu, så kan man lytte til alles vores musik derinde. Der er i hvert fald lagt alt op, vi har lavet indtil videre. Hvis man også gerne vil høre lidt mere til os, jamen, så kan man jo tage ud til en af vores koncerter. Og det er flot listet inde på både Facebook og vores hjemmeside. Du vil se ja, og man kan også godt finde os på alle mulige andre streaming-tjenester, hvis det er, man nu ikke bruger Spotify. Som jeg for eksempel ikke gør. For eksempel, så kan man gå ind på Tidal, eller på Deezer, eller hvad de nu ellers hedder, eller dem der. Eller iTunes, ja, ja det iTunes, præcis. Der er vi yes. Også. Ja. Så. Nå, men venner, det her, det var bare alt. Og ja, vi ses. Det gør vi. Og, yes. Og der var ingen, der blev livløs. Så det nej, det var godt. Så der kommer mange flere interviews fra Smil TV. Det var alt fra Smil TV. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.